Hallo, er politiet 731 hacker. Han har givet sig selv med. Kid Olmud, så han selv healer op. Han er lige livet igen. Hver gang jeg kommer over og får kontakt til ham. Fordi jeg ved, at han er hacker nu. Det er ham, der også teleporter ham den anden. Hvor gik? Hvor gik op i OC-chat? Døde i set! Ingen 3DK! Måske du også subscribe til Manny, man! Hallo, Pim! Subscribe til Manny! Ej, bare rolig. Jeg stoppede bare lige ham. Jeg stoppede ham. Nu du skal begynde at snakke. Det er nu, du skal begynde. Ej, dig der. Er du kommunemedarbejder? Nej. Hvad fanden? Er det Manny, man? Nej, det er ikke Manny, man. Hvad fanden, man? Fuck, nu er jeg hadelig. Shit, hvor sygt. Det er ikke Manny, man. Rolig nu. Det er ikke fint. Nej. Hallo, man. Kan du se, hvad jeg mener med, jeg ikke kan... Rolig, jeg siger det ikke til nogen, dreng. Jeg har prøvet alle i strips, kom! Åh nej, der er en, der ikke er strips! Der er en, der ikke er strips! Der er to, der ikke er strips! Nej. Ja, det var to, der ikke er strips! Han er strips, du! Han er strips! De er alle sammen strips! Sådan, folks! Nej! De er alle sammen strips! What the fuck? Der er jo noget til at rykke over den anden. Lol, der er en her, ham kan jeg sgu lige dræbe. For det første skal du ikke være AFK 800 og 800 og... Hvad fanden var det? 800... Jeg vil bare lige fire gange med at fake min grafik, så jeg ikke lægger. Okay, selvfølgelig. Du må undskylde. Undskyld. Nå, du må bare lige recharge. Jeg siger, at det ikke må være AFK, så siger han selvfølgelig det. Bare lige så du ved, at jeg sidder og laver min grafik. Om, så jeg kan se spillet. Så siger jeg følgende til ham. Jamen, det må du undskylde. Jamen, det er bare i orden. Og så går jeg. Fuck, han lød godt nok flink ham. Hvor jeg skulle se, jeg lige gjorde sådan, han ikke kan kalde alt. Men... Hey, 8177. Du kan bare lige skrive... Eller klik F8. Og så quit. Og så rejoin søvn, så kommer du i live igen. Jeg ligger bare selv ved fint gang. Nå, vil du seriøst gerne ligge død på den her server her? Hvor er du henne? Ja, det skal fint nok. Det er meget chillere med lidt terræn. Det er jo. Hvor er du henne? Det er faktisk ret behageligt. Mate? Ja, Esbjørn. Jamen, det var, jeg dræbte en. Hold kæft, han er flink. Har man forsket til jer? Ja, jeg kører lige ned til Tøjp. Right? Ja, sgu da ned til Tøjp. Og jeg er rig i gang med Nationalbank. Og er det samme show igen, vi skal ud i, eller hvad? Prøv at se ham her, har jeg dræbt, han har ventet her i 7 minutter. Han er helt vild med det. Du skal ikke blive... Jeg er tilbage, som en fede bær. Nå, hvad? Prøv lige, er det dig? Nej, jeg er nede i... Spawn? Er det dig, der bevæger... Går du rundt lige bag ved mig? Ja, det er okay, det er ikke dig. Nej, jeg er ikke i spawn. Det er ikke dig, det der. Han prøvede lige at dræbe mig. Hvad fanden laver du? Nej, lad nu være. Jeg har... Hey, du prøver at dømme... Du prøver at dømme mig. Undskyld. Jeg døde jo faktisk. Åh, min øre. Åh, fuck. 10-4, du. Så tager vi sgu bare... Åh, der er en mere. Skal vi ikke lige dræbe ham først? Der er en herovre.
Hey, Risha, du der. Risha? Risha? Jeg kan ikke køre den. Risha, mand. Risha? Det er bare et godt rollespil. Man kan ikke køre deres politibilen. Ej, ja, de fikser det. Subscribe til Fox Games. Han er den bedste YouTuber nogensinde. Kan du godt køre den? Han er også min ven. Nej, det tror jeg ikke, hvis du ikke kan. Hvor fanden er det? Det er fucking grim. Ja, jeg tager med ham bare under skift tøj. Ja, så prøver jeg bare mine strips, så. Der er en admin inden. Han er strips nu. Der er en admin inden. Ja, jeg går bare. Sætter strips på alle, ikke egne til RP. Jeg er bandet for det. Jeg fik ikke engang en warning eller noget. Ren og lige på mig. Her vi gerne. Hvad hedder du nu egentlig? Jeg hedder... Vi er venner, bedste venner for evigt og altid, okay? Ahmed, bro, man. Okay? Vi er bedste venner for evigt og altid. Jamen, lad os køre. Ole, luk røven, vi ser... What? Ole, luk røven, vi ser bandemedlemmer i vores bande! Hov, ja, kom og tag en snak. Kan du finde nogle, herbal? Og lige med. Ej, hvor den grim. Nej, hvor den hvid. Rockerborn. Ja, baby, jeg kan... Undskyld, hvad fuck er du? Men hvad laver du her, mand? Jeg hører dig. Hvad er det for en taber, mand? Hvad er det? Jeg må ikke få lov til at komme ind. Du er alt for fed til det her, forstår du? Okay. Åh, jeg må ikke komme del af HV, åbenbart. Holy moly, det må jeg fandme da, ikke? Shit, mand. Holy moly. Jo, jeg er ikke skadet glad for at få nye medlemmer. Ej, hvor den grim, den er også indvendig. Åh, den er Ovil her, mand. Min urban lander sig mega fed. Kom ind, jeg var lige ved at fortsætte. Kør dig! Og for helvede! Holy moly, det var gaming run. Og for satan. Hvorfor skal du komme ned? Hvad kom ind i min bil? Jeg har... Kan du køre på skatstuen? Jeg er virkelig under... Jeg hopper ud! Jamen, det er fordi, du tager sikkerhed shield for Holy Purgatory. Sådan der, bro. Er vi ikke venner for evigt, eller hvad? Jeg elsker dig, bro, mand. Er vi ikke for evigt venner eller hvad, og brødre? Jamen. Til livs ende! Jamen. Hvis du hører mig godt, så sagde jeg til livs ende. Hvad er den sidste ord? Yes, woman! Hvorfor har jeg kanset på den? Min Opel.